Hey, så er der igen. Det er måske lidt at køre en gammel traver, men nu synes jeg egentlig, at jeg blev lidt inspireret alligevel. Over det sidste stykke tid, det er sjovt, som det er væltet ind med folk fra gamle dage, som gerne vil have at gøre dem tjenester. Og det sker ikke af et eller andet sted. Altså, det er alt sammen, du måske lidt folk, som egentlig har været lidt utilnærmelige. Altså, bare sådan tage eksempler, og det har været ude for flere gange. Det var sådan nogle ministre. De har været ministre og været meget vigtige, du ved, når man har gået til dem, og man har mødt dem til pindemad, så har de ikke gjort en skid for at hjælpe en. Men når der så kommer til stykket, du ved, og taburetten er væltet, eller hvad fanden der sker, så er der ingen grænse for, hvor man er på fornavn her, du ved, og dus, og du ved, det kører, og uha, og gamle dage, og jeg skal komme efter dig. Og så er der selvfølgelig lige altid en tjeneste, der lige skal rykkes af. Problemet er sgu lidt, ikke? Altså, det skulle være lidt for sent, ikke? Altså, hvis man et eller andet sted, du ved, har haft mulighed for, lad os nu bare tage sådan lidt firkantet. Hvis jeg nu på et tidspunkt, for eksempel, har bedt en person om hjælp til noget, og den person, du ved, har haft lidt for travlt og været lidt for vigtig, så er det sgu ikke sikkert, at jeg står og rækker hånden frem i det øjeblik, at taburetten er skvattet væk under vedkommende. Og det er lidt det samme med administrerende direktører osv. osv. Det er, du ved, det er typisk lidt folk på lidt højt på strå, ikke, som har mega travlt med at være meget stolte af, hvor dygtige de er, så længe det går godt. Men i sekund, at det ikke går så godt, så er der lige pludselig ingen grænser for, hvor meget tid de kan finde til en, hvor flinke de kan være, du ved, og puha, de kan rose og så videre. Men så er toget sgu lidt kørt, ikke? Så er toget faktisk lidt kørt, ikke? Så er man lidt, så husker man tilbage og siger, hov, hvorfor fanden var det lige, du ikke var der for mig på det tidspunkt? Nå, så hvis du er højt på strå, og det kører, så er det der, du skal pleje dit netværk. Jeg ved godt, det minder lidt om mit indlæg forleden dag, men jeg synes, det er en lidt anden twist på det også. At det, man skal knytte sit netværk, og nogle gange, så skal man sådan spekulere på, at det kan godt være, der er højt, men højt at flyve. Men der er sgu også langt ned. Og så er det ikke sikkert, at der står nogen klar til at gribe en, hvis man et eller andet sted har været lidt småarrogant, eller lidt afvisende, eller er det klart, man skal ikke tage mod hvad som helst, det er slet ikke det, men måske bare, du ved, sådan en almindelig venlighed, og måske et godt råd med på vejen, eller en tilbyde en god kontakt, eller noget. Det kan betyde utrolig meget, så tænk over det, når det går der godt. Så se at få styr på, hold op, det buller her. Så se at få styr på at være flink ved alle, høj som lav. Fordi det er sgu ikke sikkert, at lav er der, når du ligger endnu længere ned. Ha' det godt. Rigtig god weekend. Hej.